Ja, yeah, fuck my life. Så har vi endnu igen af mit headset, der er gået i stykker. Oh yeah, for jeg bare elsker SteelSeries. Jeg køber aldrig noget af jeres lort igen. Anyway, vi har et problem her. Det her er gået i stykker. Den her, her er dem, som skal sørge for, at den holder sammen af faldet af. Problemet er nu, jeg får ikke længere lyd den her højtaler. Jeg har allerede testet den, og højtalerne ikke døde. Det frygtede jeg i starten. Så der er en eller anden problem med forbindelsen igennem den her til den her. Altså fra den her til den her. Og jeg mistænker lidt, kan jeg ligesom ikke fokusere, dem der. Som I kan se, så er det sådan noget forgyldt shit, men du kan se, at der hvor den laver kontakt, er sådan begynder at slide lidt af. Så jeg mistænker lidt for, at den har kommet til at slide så meget af, at den ikke længere kan lave kontakt. Så jeg placerer en lille dråbe lodtind på, og så ser vi lige, om det kan lave det bedre. Det er kun de to yderste, der bliver brugt, så det er ikke det store problem. Så jeg håber lige, det kunne løse. Og så er der også, at den her jo, jeg har brugt en stykke tid nu, uden den her, og det, men det kan godt lade sig gøre, men det er meget besværligt nok, også derfor, jeg har slidt den op nu, de der punkter. Jeg har godt nok taget det, der brækkede af, den brækkede over i to, og den har jeg limet sammen. Så den er faktisk klar til at kunne lime den på. Og så det bruger jeg sådan noget kontaktlim. Det er sådan noget, der rigtig bliver brugt til togmodeller. Som min mor har brugt til togmodeller. Så det er sådan, det er okay lim. Det virker ret godt. Jeg har også limt min tastatur på min bærbare med det. Så ja. Og det er anden gang, der noget gav med det her headset. Du kan se, det her det har ikke den originale ledning. Det her det er en SteelSeries V2-ledning, den har, som jeg har brugt som ledning. Sådan her. Jeg har faktisk fået en ny ledning til den, men den har jeg ikke givet sæt på, fordi det der... Det her virker pisse solidt, det vil jeg også prøve at se. Du kan ikke rive det her ud. Det er rigtig, rigtig godt. Så, ja. Det er ret irriterende, at det selvfølgelig er gået i stykker igen. Og det her, det er altså... Jeg mener ikke engang, den er et år gammel endnu. Og det med, at den har haft to ting nu, der er galt. Så mit råd, lad være med at købe SteelSeries lort. Det er virkelig noget crap. Altså, det holder ikke så godt. Det lyder fint, og det føles også fint nok og sådan noget der, men... I det lange løb holder det ikke særlig godt, og det mere det her headset, der koster næsten 650 kroner, tror jeg, jeg gav for det, eller sådan noget. Så det mere kan da godt forvente, at det virker ordentligt. Så det med det der pisse irriterende. Selvfølgelig, jeg kan få lavet det her ind, jeg kan lige få limet det her fast igen og sådan noget, og så vil den jo selvfølgelig kunne holde længere, men ja, det er irriterende. Jeg bliver ved med at reparere på det samme headset. Så jeg overvejer, for hvis jeg ikke kan få det til at virke, så køber jeg den nye det. Men det bliver i hvert fald ikke noget SteelSeries. Yeah, that's for sure. Jeg tror, min lodkold vil være varm nok. Ja, den er varm. Så ja, jeg har ikke lyst til at røre den, som jeg gjorde i den der video der med, hvor jeg sidder og laver det der kabel, hvor jeg smed en stor kugle oven på mine fingre. Det går fucking ondt. Så lad os få taget lidt lod til med det der, så ser vi, hvordan det lykkes. Okay, what the fuck? Jeg har nu fundet ud af, at sådan som det ligger lige nu, er der forbindelse hele vejen hertil, til stikket. Og det med, at der er forbindelse fra det hedder ground til ground, og der er forbindelse fra med kanalen til kanalen. Så det er mere, der er forbindelse. What the hell? Der kommer ikke noget lyd. Der er forbindelse hele vejen igennem. Og den her, det virker ved stadigvæk. Højtalerne skulle vist virke, så what? Det er sådan det, jeg spørger lige nu. Hvad fuck er der galt? Så ved mindre at den der speaker ikke virker længere, hvilket jeg ikke tror er tilfældet, jeg håber i hvert fald ikke er det tilfældet, så har jeg ingen anelse om, hvad det er helt galt. 2 sekunder, jeg prøver lige at se, om hvad jeg får ud af lige at teste de her 2 speaker, om det er præcis det samme, der kommer ud af det. 2 sekunder. Jeg har fundet problemet. Oprindeligt så troede jeg faktisk, at den her var gået død, den her speaker, fordi at ja, den her del her... fordi at jeg kunne ikke få forbindelse imellem den her del her og speakeren. Der var ikke længere noget forbindelse i den. Så jeg regnede med, at den må brænde af. Men desværre har jeg lige fundet ud af, at det er det her kabel. Der er ikke forbindelse igennem det her kabel her. Så det er her problemet ligger. Så jeg skal have skiftet det her lille kabel og køre. Lige for at vise, at det faktisk er det kabel er galt med. Kan vi lige prøve, som jeg kan det her, mens jeg holder en iPhone? Ja, det bliver svært.
Så vi kan lægge den sådan, den lige præcis rører. Ja, det bliver lidt svært. Den rører. Ingenting. Så der er ikke forbindelse i kablet her. Så et eller andet sted er forbindelsen rådet i det kabel. Jeg var faktisk, troede faktisk i starten, det var på grund af, at den her var brændt af. Og det mere, så har jeg faktisk en liggende her fra mit SteelSeries Xperia 2, der faktisk ville kun passe i, kunne se det den samme højtaler. Så ja, jeg skal faktisk bare skifte kabel, så burde den virke igen. Fuck jeres SteelSeries. Så lad os prøve, om jeg kan skifte, om jeg har et kabel. Ellers må jeg prøve, om jeg kan fikse noget sådan nogle kabler her, eller finde ud af præcis, hvor det er henne, og se, om jeg kan reparere kablet indvendigt. 2 sekunder. Hey SteelSeries, pænt design, I har lavet. Prøv at se her. Når den her kører for langt ud, så kan vi lige se kablet. Jeg skal lige fange det på film. Hvor blev den af? Her. Når den her kører ud af, så skærer du i kablet. Kablet er næsten skåret over indvendigt. Det er derfor, den ikke virker. Så alle de gange, jeg har brugt den, den eneste gang, jeg har brugt den, har jeg slidt mere og mere og mere på det kabel. Det er faktisk halvvejs skåret over. What the fuck? Tak for lort. Men i det mindste er der masser af slack i det her kabel her, så jeg tror stadigvæk godt, jeg vil kunne bruge lidt af det her kabel, uden at skulle begynde at proppe alt for meget nyt i, fordi det her det er jo meget tyndt og indeholder 2 ledninger. Så jeg tror, jeg kan bruge det ekstra slack, der er i det lige til at få lagt den lodden indvendig, så må jeg reparere lodning inden herinde sted. Så 2 sekunder, så kan jeg lige få repareret det lort her færdigt, og så kan jeg er færdig. Det er lidt close-up af ledningen, og det her, det er hvad et SteelSeries 7H gør ved sig selv efter mindre end et års brug. Great job, SteelSeries. Hvor er I flinke ved mig at lave sådan noget lort her. Det er ikke underligt, det ikke virker. Prøv at se. Det er ikke underligt, jeg har haft problemer med den højre så længe. Prøv at se det der. Det er næsten helt skåret over. Ej, my god. Så hvis jeg har en 7H, den lige pludselig ikke virker, så ved I nu, hvad der sker. Hvad der sker. Den her lille klamme der, går simpelthen ind og smadrer den. Det er så smalt, det felt der, så den lige river den fra hinanden. Awesome, men i det mindste ved jeg, hvor det er nu. Og der er så meget slack i den ledning her. Altså slack er egentlig bare, at den er ikke så stram. Der er masser af plads. Ja, det skal ikke misforstås. Men der er masser af plads til, at den lige kan gæres over der, og så kan jeg lodde den sammen, og så kan jeg lægge lodningen her, og så lægge lidt tape imellem, så burde den faktisk kunne fungere igen, i hvert fald et år, indtil den skal have sig selv over igen, medmindre jeg kan lige kan file ned og sådan noget mere, jeg vil ikke helst begynde med det. Så ja, lad os lige få fikset det, og så kan det være, at jeg faktisk kan bruge mit headset igen. Awesome! Awesome! I got it working! Så virker det igen. Og jeg har godt nok, fordi jeg troede faktisk, jeg havde til video, at det havde så det ikke. Men det lød sammen, og som man kan se lige der, det passede. Jeg kunne sådan ikke planlagt det bedre, selvom jeg faktisk ikke har planlagt det. Så det var bare et rent tilfælde, at min lodning faktisk passer perfekt ind der. Og jeg har sørget for, at de varme godt op, så de burde ikke breake det med. De ligger rimelig stabilt der. Så nu skal jeg huske fremtiden. Aldrig nogensinde med et head med jeres HTC headset. Eller ikke HTC, fail. Jeres, nu failer SteelSeries headset. Aldrig gør sådan her med kopperne. Fordi det ødelægger ledningen. Så lad være med det. Så nu skal jeg egentlig bare lukke den helt sammen. Og så skulle det være det. Og på grund af det der med, da jeg prøv at lægge et lodtin på padsene der, for det var egentlig ikke det, der var galt, men der har den udvidet sig lidt plastikken. Så nu sidder den faktisk okay, men alligevel vil jeg lige lime den fast med lidt modellim igen, og det burde lige give den sidste styrke til det, så det kan hænge sammen igen. Awesome! Så BRB. Jamen, så virker det igen, og nu er det eneste problem faktisk bare det her igen, som der bare lige skal, ja, have en lige limste der på. Og jeg har så lige fundet ud af med det her med, at jeg faktisk ville kunne for eksempel tilføje lidt papir eller sådan noget. Sådan så der var lidt padding imellem, så den ikke bare lige ryger ud. Og så er problemet faktisk løst, og så har jeg faktisk lige sparet mig selv for i hvert fald omkring 600 kroner til et nyt headset indtil videre. Så awesome! Så jeg vil egentlig anbefale sådan lidt, altså nu sådan lidt, at
der er nok en del, der nok vil tænke lidt, hvordan i fanden man egentlig kan lave alt det her, altså hvordan det kan lade sig gøre at bare reparere sådan noget her på så kort tid. Det, med, det har ikke taget mere end en time det her, eller halvanden faktisk. Ah, det måske tager noget to. Tiden kan hurtigt flyve afsted, når du først sidder og arbejder med sådan noget her. Men jeg vil sige, det at ikke have en loddekolbe er et seriøst handicap. Det er mere, du kan næsten reparere al elektronik, når du har en loddekolbe, fordi du har mulighed for at erstatte komponenter, du har mulighed for at reparere og kredsløb, og ja, reparere ledninger, der går i stykker og sådan noget. Det er virkelig praktisk. Så hvis du ikke har en loddekolbe, og du gerne selv vil i gang med at reparere din egen ting, eller lære det, eller så videre, anskaff dig en loddekolbe. Jeg vil sige, en rigtig god loddekolbe vil være en, du kan temperaturjustere, men i det her tilfælde, det her er faktisk en okay billig. Jeg mener, det er en 25 watt, så, og den fungerer rigtig, rigtig godt, og varmer rigtig godt op, så den har ingen problemer med det. Selvfølgelig så også lodtænd. Og en anden ting, der er virkelig uundværlig, er et multimeter. Uden multimeter, held og fucking lykke nogle gange. Det er virkelig, virkelig rart at have. Det kan vise dig præcis, hvad der sker i et kredsløb. Og du kan nemt finde ud af, hvad der er galt. Så, eller nemmere, men næsten umuligt. Og også i skruetrækker også et must have. Hvis du har de tre ting, kan du, eller fire ting faktisk, der kan du næsten reparere alt elektronik. Og så det er jo bare de ekstra dele, nogle nye kabler og nye komponenter og sådan noget der. Så det vil sige, til de, du kunne hurtigt anskaffe dig en loddekolbe multimeter til omkring 200 kroner. Og så stadig kan noget okay. Og det med, at det kan hurtigt redde dem. Du kan se, jeg har lige reddet mig selv fra at købe et nyt headset. I hvert fald et stykke tid, og det med, at det koster omkring 600 kroner, hvis jeg skal have nyttet. Så det er alligevel en ordentlig omgang penge, man lige sparer der, og det bliver ved med at kunne bruges, så det er sådan noget, der er uundværligt at have, og det er rigtig, rigtig sjovt at rode med os. Så ja, så nu er det egentlig gerne spændende lige at få limet det her på. Jeg ved ikke, om jeg har noget bedre lim end det her, men jeg mener, det er det eneste lim, jeg lige har. Men det her lim fungerer nogenlunde lige så godt som det der sekundlim, du kan få, og det her størk når ikke nær så hurtigt, så det er mere praktisk at arbejde med end det der andet der. Selvfølgelig, hvis du skulle have den ultimative, skulle du have to parts epoxy. Det ryger aldrig for hinanden igen, når det første på. Der er det held og lykke. Der er det virkelig med at sørge for, at det er i orden, det du har lavet. For du får det aldrig af igen, når det første, når det er epoxy. Men ja. Så lad mig få sat det her på. Og ja, tak for at se med. Og ja, så ved I, hvad I ikke skal gøre med jeres SteelSeries. Det her skal I ikke gøre. For hvis du kan mærke det der, hvad det ligesom, den ligesom slår lidt til, så er den i gang med at skære ledningen over. Don't fucking do it. Så nu ved I det. Tak for at se med. Og ja, awesome.